Velkommen til... Du ramte ikke. Hej og velkommen til Kanel Challenge. Og vi har en... Skal I fuld kanel hver? Ja. Du spillede noget din... Okay. Hvad ude? Fuck, det er klart. Det skal I ikke prøve. 20 subs til Tobias. Ja. Og tak for de 20 subs. Altså, klart. Don't do this at home. Ja. Men det er... Nej, aldrig. Det er fucking dumt at gøre, og det smager hårdt til. Og må jeg sgu ikke tro, det var så slemt, men det er det bare. Så lad være. Men ja. Hej.